Jeg har fandme ondt af jer, drenge. Ja, altså. Ja. Det var en flot, disciplineret indsats. Hej, Ole. Ja, vi skal bare lige have lydprøven. Vi kan lige vente, til de har fået, til de har fået mikrofoner på. Se, man rammer den sådan i hovedet. På banen, ikke? Men i hovedet, han prøver at flytte sig fra den. Det kan man se i slow-billedet. Hvorfor fanden skal det være så heldig, mand? Ja. Hvorfor fanden skal han være så heldig, mand? Det må da også være noget nær den eneste gang, hvis du ikke kan have fat i ham. Han rørte den tre gange i hele kampen. Og den eneste gang, han rørte den, så er det ikke engang til at skyde den et møgspark, og så ramper den ind på en vej. Og så tror jeg nok, jeg bliver snydt for at straffe, når der mangler 5 minutter. Hvis der ikke er straf til, så ved jeg ikke, hvad der hedder straf. Jeg kan ikke... Dominik! Er du sindssyg, mand? Dominik! Le droit sera l'extrême droite. Le droit sera l'extrême droite. Det kan I måske ikke se på TV, der er straf. Le droit sera l'extrême droite. Det ser ud som om det sker forsinket på en eller anden måde. Jeg skal lige til at skyde mig højbenet, og bum, så ryger benet. Nå, for det ser ud som om, du først snubler en meter længere end. Nej, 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 nej. Yes, mand. Men det var sgu da så uheldigt. Det kunne vi ikke spille meget ved. Ja. Hvad? Jeg har to hovedsteder, hun. Det er det første, eller også. Jeg har toppen overligger. Men lige fra en fald over finalen. Jo. Oh, vi kunne ikke spille bedre, end det vi gjorde i dag. Det er meget god fransk, men de er gode, men det er vi også jo. Og så videre, det går også bare hurtigt, da de får medgang. Ja. Men altså, de er ved at blive mærkelige under i deres hoved. De kommer næsten ikke til hovedet. Jeg tror, de er ved at være glade for 0-0 til sidst. Nej, det tror jeg ikke. Altså, det ser ud som om, at... Ja. De øjnene. Ville have en afgørelse. Nå, så siger vi det. Okay. Ja, det er ordentligt. Hvad har ventet du? Nej. Som du bræ? Tag brønding. Quel le premier, camarade? Avec tous les trois. Tous les trois. Quel le premier? Tous les trois, så camarade. Oui? C'est quelle caméra qui... Où est celle-là. Gros plan sur celle-là. Ok. Tous les trois. Non. Ah, ok. Gros plan sur celle-là. Hvem begynder du med Svend? Hvem begynder du med Svend? Jeg begynder med Claus. Et notre tête, Brunning. Tu nous dis quand ça tourne, hein? T'as pas d'image au récepteur? Il faut peut-être changer de coax, mais je sais pas. Le bus, il faut changer de coax. Oh, ta kiff, Bobby, de man. Ouais, ok. Ouais. Il faudrait que vous demandiez le moteur. C'est vous qui demandez le moteur au Danemark? Le moteur? Oui, c'est vous qui lui demandez que ça tourne. Oui. Oh, ça tourne, nous sommes prêts. Ok, oui. Alors ça tourne. Oui. Vous pouvez décompter. Vous pouvez faire le décompte, vous. Vous pouvez faire le décompte, 10, 9, 8. Du skal sælge. Oui, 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 oui. Oh, lad os komme i gang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja, så sidder jeg her med to kampens danske nøglespillere i hvert fald. Claus Berggren, det er vel nok den mest bundne opgave, du nogensinde har fået i en kamp, at skulle stække Europas bedste fodboldspiller? Ja, jeg tror nok også, at det er det mest ærgerlige nederlag, jeg har haft i min karriere. Altså, Platini, jeg tror, han rører bolden tre gange i denne kamp. Og den ene gang er på målet, hvor de fanger os i et kontraangreb, og hans skud, som er aldeles svagt, er så heldig at ramme Busk i hovedet og ændre fuldstændig retning, så han snyder Kvist. Så det var aldeles uheldigt. Hvordan havde du det, da du fik at vide, at det var din opgave at sætte af Platini? Gennem de sidste par måneder har jeg snakket meget med Sepp om Platinis spilleevne, og det har vi nok fået Sepp til at få den mening, at jeg skulle tage ham, fordi jeg var nok den, der kendte ham bedst. Jeg har aldrig før i mit liv prøvet at mandsopdække en mand, men det synes jeg selv gik åbenbart udmærket, men det har han åbenbart gjort ud fra den betragtning, at Platini han går meget langt tilbage på banen og er sådan set farlig, når han kommer bag fra luskene. Derfor skulle jeg sådan set tage ham over hele banen. Og det glæbede bare en enkelt gang? Ja, altså, det er også sådan med de verdensstjerner, altså, de skal ikke have meget, og de har åbenbart også det held, der skal til. Og det er bittert, at han rørte næsten ikke, slet ikke hele kampen, og så er han alligevel så heldig.
Ulqvist, det var en af dine travlere landskampe, må man nok sige. Hvad betød det for dig, at du fik en så god start, som du fik? Jeg husker en situation allerede i første minut, hvor du kommer ud og blokerer en tværaflevering. Der er ingen tvivl om, at det er uhyre vigtigt for en målmand, specielt i sådan en nervebetonet kamp som denne her er, at man griber rigtig ind i den første, eller de første par bolde. Hvis man føler, at nu har man mærket bolden, og det kører for en, så gør det, at man godt kan spille en god kamp. Hvor slemme var nerverne hos jer? Jeg ved, vi andre var i hvert fald forfærdeligt nervøse, og I så meget presset ud i hvert fald det første kvarter, nervemæssigt. Ja, jeg ved ikke, om det skyldes min lidt fremskredende alder, men jeg mærkede faktisk ikke noget til nerver. Det gør jeg heldigvis ikke mere. Nerver, det synes jeg ikke, jeg er plaget af mere. Hvad betød det for jer, at Allan Simonsen måtte gå ud i pausen, og at skaden var så alvorlig, som den var? Ja, nu var vi jo ikke klar, og vi kom ind til pausen, og der blev væsket lidt i krogen om, at benet måske var brækket og så videre, men vi prøvede engang, og vi prøvede at skubbe det lidt fra os, og synes egentlig også, at vi fik kæmpet os godt tilbage, men vi føler alle sammen meget malen, kan jeg godt sige dig. Målet, Ole? Ja, hvis det ikke havde været for åben skærm, så havde jeg tudbrølet. Det er så uheldigt, at han får lov til at ramme Søren Busk i nakken. Jeg har kastet mig til højre side, og kan faktisk mærke, at jeg kan gribe den. Stort set. Det er i hvert fald få den væk. Så rammer den Søren i nakken og ændrer så meget retning, at jeg ikke kan nå at dreje mig. Claus, jeg synes nøgleordet i denne her kamp var meget stærk disciplin, meget stærk kampvilje. Hvad giver det af løfter med hensyn til kampene mod Jugoslavien og Belgien? Jamen, der er ingen tvivl om, når vi kan spille sådan op med franskmændene i åbningskampen, så giver det store løfter for fremtiden, og vi er langt fra at slå ud af denne turnering. Jeg er helt overbevist om, at hvis vi holder de takter for i dag, så går vi også videre. Mads Ebbe Rød. Ja, shit. Vi kan jo lige så godt spille kontrakt med de næste par kampe også. Det kører det. Det er lige her på tur med i København. Ja.